Drej fedtfasen og vandsasen og rør så til det blander. 75 grader, en creme, det snart her danner. Alle ingredienserne, de skal sgu være smeltet. Og tag grøden af varme plantet. Det skal ikke blive for ilde. Det skal ikke blive for Hæld i en tynd stråle fedtfasen i vandfasen under kraftig omrøring. Gør det med et piskeris. Et spiralpiskeris. Rør grundigt fra side til side, ikke op og ned, for så kommer der luft i cremen. Tag gilden på og briller på og vask så dine hænder. Det kan godt være, det ligner hytteost. Rolig, hold hovedet koldt. Det er ikke sådan, det hænder. Det bliver en god creme. En rigtig god creme. Rigtig god creme. En dejlig, rigtig god creme. Fortsæt omrøring til den er 35 grader. Og tilsæt morgenfrue olieudtræk. Det er nu, det ligner bræk. Så køler du den ned til 25 grader. Og tilsæt duft, en dejlig duft. Og brug den creme med ren fornuft. Tag kilden på og briller på og vask så dine hænder. Det kan godt være, det ligner hytteost. Rolig, hold hovedet koldt. Det er ikke sådan, det hænder. Det bliver en god creme. En rigtig god creme. Rigtig god creme. En dejlig, rigtig god creme. Det bliver en god creme. En rigtig god creme. Rigtig god creme. En dejlig, rigtig